Og mens de klæder om, så er vi nærmest hedder at tage tøjet af. Så kan vi lige se, hvor smukt det er. Og det var så som sagt der, at de skulle ned. Og herover kan jeg lige vise, at der er mulighed for at svømme på en bane, der svarer til cirka 15 meter. Når der selvfølgelig ikke er is på. Men en glimrende måde at svømme i noget trygt. I nogle trygge omgivelser. Nå, Peter. Du hopper i, kan jeg se. Det er lige så langsomt, men så dejligt. Her er ispumpen, så det blev en lille rundtur. Så dejligt. Skønt. Og nu kommer der to friske kvinder her. Skal vi være flere i hullet, tror du? Der er ikke ret meget plads. Det er ret mange. Ja, er der ikke så voldsomt. Har du været her? Kan du godt være der sammen med mig? Prøv at fortælle, hvad det giver jer. Hvad synes I, det her giver jer? Hvis I nu skal fortælle andre om det. Hvad giver det? Lige nu. Nu ønsker jeg om, at på et tidspunkt skal jeg lige gange, så ned igen. Ja. Så. Yes. Det var godt. Det er dejligt. Kom op og få varmen. Ja, så mangler vi jo sauna, ikke? Kom nu, altså. Det skulle have haft en permanent stående, ikke? Det gør det, ja. Den sauna, den er rigtig. Ja, det var det. Jeg har ikke noget med i den endnu. Kan du holde til? Nej. Det er også det der, for jeg synes. Du kunne jo fortælle lidt om saunaen nu, Lars. Meningen er, I skal have. Du arbejder for at få en mere permanent sauna. Ja, det kunne jeg godt tænke mig. Ja, så skal jeg have dig herover og fortælle. Det var... Ja, skal jeg være der. Lige nu, der er vi jo yderst taknemmelige. Du skal lige ned og stå helt ned. Skal vi være i bagen på en gang, eller hvad? Jamen, jo. Lad os da bare slå fast, at... Lad os da bare slå fast, at det er mit ønske om at få en permanent stående sauna her, kunne være et rigtig, rigtig godt ønske at få opfyldt. Vi har med stor tak fået sponsoreret en mobil sauna. Ja. Og vi har, Kolding Kommune, eller for byrådet. Men det giver jo lyst til mere. Fordi der er en hulens masse praktisk arbejde, som betyder, at vi en gang om måneden skal stille den op, og der skal fyres op 2-3 timer før, for at den får den her gode temperatur, som vi nu synes, at vi skal have fat i. Ja. Og der skal lukkes ned, og der skal pakkes sammen, og der skal driftes omkring saunaen. Så jo, det skal der selvfølgelig også på en fast sauna, men derfra så til at have den... Hvad skal man sige, den arbejdsopgave, det tror jeg, man bedre ville kunne finde ud af, hvis det var. Tror du, der ville komme flere ned i klubben, hvis I havde mere bedre træ, omklædning og varme? Hvis vi har omklædning, og jeg har faktisk hørt nogen også på et tidspunkt sige, jamen, hvis der nu eksempelvis var, en mulighed for et omklædning, men også en brugskabine, jamen, så er der mange, der vil køre direkte fra arbejde til arbejde, når de havde været hernede og svømme. Ja, kan jeg godt forstå. Mm. Fantastisk! Ja. Tusind tak! Har du værdi? Det har du ikke nu, vel? Nej, fordi... Nej. Skal vi lige... Nu er I på igen. Nu har I været i vandet. Hvad siger I? Var det koldere, end det plejer? Eller... Var det godt? Prøv at fortælle, hvad det giver jer. Der er ikke nogen vind, så det er jo perfekt vejr i dag, så man kan stå og nyde det her på broen.
Det er prøv at komme lidt tættere på, så mikrofonen kan fortælle lige, hvad det er, der sker i kroppen. Hvorfor er det her noget, vi skal anbefale en masse andre mennesker? Jeg vil sige, det kan tage, hvis man har noget ondt i kroppen, kan det i hvert fald tage det ud. Ja, det kan tage ondt i kroppen ud. Ja. Ja. Det er et godt argument. Det er, det er rigtig godt argument. Jeg føler sig godt tilpas, at den kommer op. Prøv lige at komme ind, fordi jeg ved ikke, hvordan den kan filme. En træt dag på arbejde, sådan man føler, at man kunne lige gå hjem og smide sig på sofaen. Det er ikke den følelse, man står med efter at have været i vandet. Så kan vi igen. Så kan vi igen. Ja, så det er en energigiver. Ja, man er ikke nær så kuldskær bag, altså i det hele taget, når man er vant til det. Kan I mærke, at kredsløbet bliver styrtet? Ja, absolut. Man kan tåle mere? Du kan tåle mere kulde også i det hele taget, også, hvis ikke det lige har været til vindbadning som sådan. Jamen altså bare gå ud i det. Altså gå ud i koldt vejr. Det er med til at... det er koldt. Ja, og hvad så? Men generelt set ja, energi, overskud, glæde. Altså jeg må nok altid sige, at det er med stor smil, men med startdagen, ikke? Kommer på arbejde. Altså. Ja, den starter rigtigt, når man har været i vand. Ja, den starter rigtigt, når man har været i vand. Ja, det er rigtigt, ja. Jeg vil postulere, at det at gå i koldt vand også kan få folk ud af mere tungsindige følelser, altså depressive følelser. Men jeg tænker, og jeg kunne spørge dig, Peter, kunne du forestille dig, at ud over fællesskabet, er det så med til at hele en smerte? Det tror jeg bestemt, for jeg går... Kom her, så vi lige kan høre, hvad du siger. Jeg går bad alene, men jeg kører ned til Halsminder, som er så lækkert 6 km fra mit hjem, og går lige ud i knæhøjt vand og ruller mig rundt der, for at minimere risikoen. Og, men det giver jo det samme power-virkning. Så har du helet en smerte? Det er godt. På en anden måde. Og det har fanget mig. Det er helt sikkert det. Hvor er det godt. Ja. I skal have lov til at tage tøj på hurtigt. Og jeg vil sige tusind tak. Og jeg skal også lige have jeg skal det bliver mig så. Jeg må i. Det gør vi pænt. Så, jeg kan ikke snyde fra den. Jeg skal naturligvis også i Kolding Fjord. Selvfølgelig skal du med. Og det er dejligt, lige at mærke, sådan, så man ikke glider her, kan jeg se. Du har i hvert fald en god skridebane der. Jamen, det er rigtig god fornøjelse. Og det du siger, det er 0 grader? Det er 0 grader lige i øjeblikket. Altså det, jeg siger til folk, når de skal gå i, det skal sige, ja, det er koldt og. Så kommer man ned igen. Ja, det er koldt og. Ja, det er koldt og. Ja, det er koldt og. Og så skal man bare lave sådan nogle hundetag. Det er skønt. Sådan. Ja, men tak fordi jeg måtte komme over. Ganske enkelt.